Frederikshavn Handelsskole er 2012 blevet nomineret som årets kvalitetsskole. Og det har vi som Operation HHX kigget nærmere på. Frederikshavn Handelsskole mener, at de gennem de seneste par år har udviklet sig som en totaloplevelse, blandt andet på mad, rengøring, vedligeholdelse, administration og undervisning. Det lyder som en dyr og hæderlig pris, men både medarbejdere og elever føler, at der er sparet på ting. Men hvor svinger pengene hen? Ja, skolens karaktergennemsnit har aldrig nogensinde været højere. Vi formoder, at det har noget med elevernes egen indsats at gøre. Ja, I har jo afleveret jeres stil, og I får dem tilbage, og så må I rette dem 2 og 2. Fordi det får jeg jo løn for. Det er meget interessant, at efter eleverne er begyndt at rette deres egne afleveringer, så er deres gennemsnit steget markant. Så kan være, at jeg skal rette min egen stil nu, så får jeg jo altid 12, så det er fantastisk. Trods skolen ønsker besparelser, har vores mulighed opsnappet fortsatte stigninger i den lokale kantine, som vi nu vil kigge nærmere på. Der er sgu låst. Trods regeringens ønske om mindre materialespil, ser vi et fortsat stor pengebinding i materialer. Og specielt skriveredskaber er i stor spil på denne skole. Det skriver jeg lige. Ej, den tus, den er simpelthen for dårlig. Vi prøver lige en ny tus. Ej, den er heller ikke god. Nummer 3. Det er simpelthen bare så dårligt. Ej, for søren. Væk med den. Nu tror jeg, den virker. Ej, det er heller ikke godt. Væk med den. Ja, der skal ikke grines. Jeg vil gerne spare på jordens ressourcer, men det kan ikke rigtig lade sig gøre. Væk med den. Så har vi mere. Ej, også væk. Regeringens ønske om mindre snyd og mere fokus på terminsprøven har denne skole valgt at spare på tilsynsvævne og tilladt internetadgang. Ja, i dag skal vi have terminsprøve i VGV, og opgaven den finder I herinde på Cases Frederikshavn, og vi åbner den bare her, og så går I ellers i gang med opgaven her. Og I har adgang til internettet? Ja, I har adgang til internettet. Skolens festival har brugt 80.000 kroner på ingenting. Vi har forsøgt at få en kommentar, men igen i dag er de ude at spille paintball og drikke Grey Goose. Vi har forsøgt at få en kommentar fra daglig leder Tommy Christensen, men han har nægtet at udtale sig. Næste gang i Operation HHX, hvor vi kigger nærmere på den mærkelige lugt på gangene. Jamen, jeg ved godt, det lugter lort.